I en slow fox. Pia Allerslev og René Christensen. Anywhere you are, I am near. Anywhere you go, I'll be there. Anytime you whisper my name, you see how every single promise I keep. 'Cause what kind of guy would I be if I was to leave when you need me most? What are words if you really don't mean them when you say them? What are words if they're only for good times that they don't know? When is the love? Can you say them out loud? Though the words, they never go away. They live on even when we're gone. Anywhere you are, I am near. Anywhere you go, I'll be there. And I'm gonna be here forevermore. I'm forever keeping my angel. Tusind tak til Pia og René. I en lækker slow fox her. Nikolaj Hyppe. Ja. Jeg synes, det var mægtigt flot og glidende, dejlig koreografi. Det bevægede sig hele tiden. Jeg har en ting, som jeg tror også er blevet kommenteret tidligere. Netop. Er det bølgen? Nej, det var ikke bølgen. Men for lige at gå Britt og Jens i bedene, så din skulder. Den der, den er ikke god for længden af halsen og for det elegante udtryk. Den skal være på plads, og den skal ned. Det er blevet meget bedre. Det er blevet en kende bedre. Det er ikke nok. Det var nogle fine hælregninger. Nogle fine hælregninger. Altså, skuldrene lidt ned. Lad os se, hvad det er. Du skal sige det, Jens. Nej, tag nu den bare, Britt. Nej, det er fint nok. Nej, du gør det. Ja. Så vil jeg bare sige, at der var så mange rigtige fødder. Og så pludselig, så var der en 10-12 stykker forkert med hæl i, Pia. Brandirriterende. Jeg har ret. Ja. Ja, okay. Men smukke er I ved Gud. Et lækkert par. Så lidt delte meninger heroppe fra dobbeltpanelet. Pia og René. Fire dommeres vurdering af dansen, men der sad en femte dommer herude og vurderede hvert et trin. Hvad synes du, Michael? Jamen altså, jeg blev meget rørt af at se på det. Jeg var meget, meget stolt af Pia og René og den uge, hun har haft, og det stress, hun har vundet med ikke at vide, om jeg blev klar eller ej. Så jeg tror, jeg var mere ude på mærkene, end de var. Og du sad og dansede lidt mere, der kom også et lettelsens suk, da de var færdige. Pia? Hvordan gik dansen? Jamen, jeg synes jo faktisk, det gik godt. Jeg synes, jeg huskede trinene, jeg huskede at nyde det, jeg huskede at have en bedre holdning, synes jeg selv, end jeg havde i quicksteppen. Og jeg prøvede at lytte. Altså, nu har jeg haft to fantastiske mænd til at fortælle mig, hvordan jeg skulle gøre det, og jeg prøvede virkelig at huske alt det, de har sagt til mig. Så jeg var egentlig meget glad, da det var over. Ikke fordi det var over, men bare fordi det, jeg synes egentlig... Det er ikke helt over endnu, fordi jeres karakter er klar. 15 er det bedste, I har lavet indtil videre i sæsonen. 2 eller 3, eller hvor mange det nu er, og dommerens karakter, de kommer her. To hænder. Nikolaj Hyppe. 4. Anne Laxholm. 5. Jens Werner. 5. Og Britt Bendixen. 5. Rigtig godt. Jeg tror, der var en lille fejl. Jeg tror, vi
der var i hvert fald ikke, der skulle stå 5 fra Britt, så det var 19 alt i alt fra dommerne. Så jeres bedste indtil videre, som duo og trio. Tillykke. Hvad får vi næste uge, en duo eller en trio? Jeg håber meget, vi får en duo. Jeg har været utrolig taknemmelig og glad over, at René har stået ind. Uden ham kunne det ikke lade sig gøre, men jeg vil gøre alt i min magt, for at jeg kan få lov til at danse med Pia. For at få ham efter pinden. Hvad siger du, Pia? Jamen altså, jeg vil selvfølgelig gerne danse med Michael, men jeg har også været så taknemmelig for, at René han har været der ved min side, og det har været fantastisk at opleve, hvordan han har kunne guide mig igennem det her. 3 personer, kun 2 bogstaver. Og jeres sms-kode, det er PM til 1, 2, 3, 4.